den næste dag, så kan du være baby. Og du er jo i den høj, du er jo selv med til at sætte dagsordenen i høj grad for, at hvad der skal foregå heroppe. Så det er det bedste arbejde, det kan kun anden fag. Jamen det er det, fordi du har så stor indflydelse på, på din egen arbejdssituation. Jeg åbner om onsdagen, der møder jeg ind 20:06, og så går jeg hjem 20:01. Og så har jeg en dag, hvor jeg møder 8:45 og får fri 16:45. Og de andre dage er det fra 8 til 4. Vi skal selvfølgelig være her, når de fleste børn er. Det kan ikke nytte noget, at vi møder ind, og så skal vi lukke den af med, at vi sidder, når børn ikke er kommet endnu, så går vi hjem, når de 25 børn er kommet. Så vi skal selvfølgelig være her i den tid, vi kalder prime time, der hvor vi har fleste børn. Jeg har læst i Viborg, dengang det hed Viborg Børnehaveseminarie. Men i dag, dengang der var det målrettet mod børnehaver og fritidshjem og børnehaveklasse. I dag er uddannelsen jo baseret fra, den hedder fra 0 til 99, eller fra vugge til grav. Så der er uddannelsen blevet lidt anderledes, end den var dengang jeg læste, og jeg læste fra 77 til 80. Dengang jeg tog uddannelsen, der var den 3 år, i dag var den 3,5. Og i dag er den hedder professionsbachelor i dag, fordi man har fået noget videnskabsteori ind, og at den hører ind under campus sammen med universiteter, og altså sygeplejersker og ergoterapeuter og så videre, hører ind under den samme uddannelse. Det gjorde jeg, fordi jeg vidste, at det var i hvert fald noget med mennesker, jeg godt kunne tænke mig at arbejde. Og jeg har været i noget, der hedder forpraktik på Djurslandskolen, og jeg troede egentlig, det var handicappede børn, jeg gerne ville arbejde med. Og jeg har haft et mongolbarn, jeg har stimuleret, og jeg har været på Grandbakken, som alt sammen var noget med handicappet. Men så var det lige pludselig, jeg kom til at tænke, hvem skal så egentlig tage sig af de ganske almindelige børn? Er der ikke nogen, der synes, at det er spændende at være sammen med dem? Og det er så egentlig det, jeg brænder for i dag. Det er de 3-6-årige børn. Det er så den her mappe, som vi skal kigge i, om vi har nået de mål, og vi holder det, vi har lovet. På vores opslagstavler ind til hver stue, der står der, hvad vi arbejder med hver dag. Ligesom jeres skoleskema, så har vi et skema for, hvad vi laver hver dag med børnene. Så børnene ved, hvad vi skal lave, og så forældrene også kan snakke med deres børn om, hvad vi har lavet i løbet af dagen. Og det er så de planer, vi har, og det er det mål, vi pejler efter. Og der kan vi jo lige se her, vi har jo lavet rigtig mange spændende ting. Og der har vi bagt en kage, fordi der er en, der er blevet storesøster. Så har vi bagt en kage, og herovre, hvad har vi lavet her? Vi har klippet klister til påske. Og der er nogen, der er blevet kærester. Så har vi haft sådan en kærestedag. Og der kommer en masse juleting her til sidst. Fordi julen heroppe, det er jo en af vores yndlingsfester, for der får vi jo besøg af julemanden og en trampe på loftet, og vi spiser risengrød, og vi får julegaver, og alle børn får en pakke især. De søde,